For at svare på det spørgeskema, vi har sendt til dig, så skal du logge ind på Lotus Web. Op i den blå bjælke ligger der en menupunkt, der hedder spørgeskema, som du skal klikke ind på. Til venstre kommer der en oversigt over de spørgeskemaer, der er til dig. Der skal du klikke ind på den, der hedder fag efter sommerferien. Her vælger du fold alt ud. Og så svarer du på spørgsmålene. Du skal svare ud fra det, der passer for dig. Her skriver du så dit eget telefonnummer. Til sidst er det vigtigt at klikke på send og OK. Du har nu svaret på spørgeskemaet.